Mads, vi skal udvikle den medicin til kræft. Ja, den er sgu lige reddet. Ja, Mogens. Vi står i den situation, hvor vi skal have videreudviklet vores software. Ja, men hvordan skal vi gøre det? Ja, Mogens. Vi står i den situation, hvor vi skal have videreudviklet vores software. Ja, men hvordan skal vi gøre det? Det ved jeg faktisk ikke. Det er noget skidt. Lad os prøve at gøre et forsøg. Ja, men det er jo ret vigtigt at få det til at fungere, fordi vores chef har sgu store krav til os, og vi er jo ansat til at gøre det arbejde her. Ja, det er rigtigt. Lad os prøve at starte med indkodningsprogrammet. Jeps, det er gjort. Skriv koderne 17486MEJPTDROH169. Det er vores nuværende software. Ja, okay. Hvordan skal vi optimere det? Okay, det er lige... Jeg har lige lavet et cookie. Jeg tror, vi er nødt til at ringe til nogle specialister. Ja, chef. Vi har ikke... vi skulle næsten smide op til vores chef. Chef, vi har simpelthen ikke nogen evner til det her software-pjat her. Vi skulle nødt til at have en hjælp udefra. Vi ved jo, at kineserne de er det førende inden for det, så jeg tænker, at vi skal have nogle IT-udviklere. Det er okay. Mads, vi skal udvikle den medicin til kræft. Ja, den er sgu lige reddet. Jamen, tror du, vi har, hvad vi skal have til at lave det? Jeg er ude i skabet til højre. Jeg ved ikke lige, hvad koden er helt præcis, men jeg ved, hvad vi skal bruge det her. Nej, men altså, vi er gode til det, så må ikke det går. Ja, men altså, vi har masser til, vi skal bare holde fokus. Nå, det er der sgu enkelt efter 4 timer hårdt arbejde. Det må man sige. Det lykkes endelig. Nå, så skal vi bare sætte det op til chefen, så han ikke kan godkende det engang. Ja da. Okay. What? Okay. What? What? Ah. Okay. What? Okay. Ni gav. Okay. Hello, Mr. One. Hello, Mr. Mons. How are you doing? Good. How about you? Good. I want to tell you about something. We need some software technology. Can you help me with that? Yeah, of course. When I also heard on the internet that you have a cure on cancer. Yeah, that's right. You need that? Yeah. Do you think we can switch? Yeah, we can exchange. Yeah. That's the deal. Okay. All right. Bye-bye. No. Hello, Mr. One. Hello, Mr. Mons. That was what you want, the cure for cancer. Yeah, here was what the IT software. Thank you.